det godt, Mathias? Ja. Er det din livret? Det er bare bedst, du ved. Det er ikke Hej, Jan, jeg er sat over. Ja. Jeg ved, hvor det kan være henne. Nej, helt ud over. Ikke med fingrene. Se nu. Okay. Ja. Og der er ikke flere. Nej. Jeg synes bare, nogle af dem de er så hårde. Men der er der rød sender på ovenpå. Rød finder, det har vi ikke. Og det er rød. Okay, så. Yes, jo. Rød sender. Rut. Vi kan ikke nå så hurtigt. Thomas, tilbage igen. Thomas! Jeg får bord mig for hele bordet med. Ja. Så. Så sagde du mor. Der ringer fart på, hva'? Thomas? Og så nu jeg starter den. Gud, ja, det er jo slet ikke en bil, det er jo et tog. Det er et futtog. Det var ikke klar over. Ej, den er flot. Den er meget Ja, flot. meget pæn. Ja, den er så. Det er jo det, vi så det højeste, der var. Han er jo stor. Ja, men han er jo ikke så... Ja, altså det er jo ikke... Det ville jeg da også have troet, han kunne nå. Ja. Men det var jo da faktisk... Jamen, jeg tænkte med at gå. Ja, ja. Jeg ikke, den skulle være for. Ja, så er der hul der. Ja, der er hul. Ja, det her Mathias også kan huske. Ja, så lidt til. Ja, der kørte han rundt med alt muligt. Ja. Ja, så vil du putte ting der i, Thomas. Nej, nu må vi have en af Mathias, der ligger det inde i kassen. Der for mig, når jeg Ja, er helt inde Ja, i så kassen. kan du så blive derinde.